Har du nogensinde prøvet at slå? Hvis du ikke har prøvet at slå nogensinde, hvordan vil du så kunne slå og forsvare dig selv, hvis du fik brug for det? De fleste kvinder har aldrig prøvet at slå, så når de kommer i en situation, hvor de rent faktisk har brug for at slå sig selv fri, så ved de ikke, hvad de skal gøre. Derfor så træner vi slåteknik på Superfine selvforsvarskursus. Så ved du, hvad du skal gøre. Du har i hvert fald prøvet det. Din krop er ikke fuldstændig fremmed over for, hvad det vil sige at forsvare sig selv. Og jeg lærer dig nogle fuldstændig enkle teknikker, som man ikke engang skal tænke sig om for at kunne huske.